Så har vi købt flødeboller fra med Dubai-smag, kendt fra TikTok. Nu skal vi ind og taste-teste det med vores familie. Følg med om lidt. Så er vi klar herinde, hvor vi skal taste-teste Dubai-flødeboller for at se efter, om det overhovedet smager godt. Kom, Lukas. Men Lukas skal ikke spise Der skal være noget, der skulle være noget pistage i det måske. Det får vi se. Ja, Malte. Skal du tage en inden Men I ikke ens? Jo, det tror jeg. Nej, jeg tager lige den der er lidt mindre. Jeg er en fitness-type, så jeg skal lige have lidt mindre. Nej. Er I klar? Ja. Ja. This man claims to be a factory worker returning home from a trip to Vietnam. Jeg kan godt lide. Swab tests Kan du godt lide dem? substance from his clothing and suitcase. Jo. Kan man smage pistage? Officers x-rayed his bag and Ved discovered du, hvordan pistage smager? organic matter Ja, inside. du kender pistage nu. While the man says that he bought the bag the Vil du day give dem en before his karakter? flight home. Ja. Ud af 10, hvor mange skal den have? Officers uncovered a substantial concealment they suspect 7. Hvad giver du den? -3 herfra. What? Kan du ikke lide den? Ej, -3 lort. Nå, den er ikke for teenager. Hvad giver du den? Kun 5. Jeg vil have de originale. 5. Jeg tror også, jeg giver den 7, Malte. Den er sådan lidt god, men 5 ringe. man skal lige vende sig til den anden smag, ikke? Nå, I kan købe dem i mange butikker. Hej hej! Og jeg vandt. Jeg spiste en hurtig.